Hej alle sammen, det er Street Gamer HD her, og i dag skal vi spille noget mere. You know it, Clash of Clans. Nå, men denne video den kommer til at blive rigtig hurtigt på grund af. Det er bare det hele. Det her det er bare en farm, og det er ikke særlig sjovt at se på. Ja, så gør det der. Prøv at se, hvor meget han skal bruge for at attacke mig. Det er satme mærkeligt. Han ikke kan prøve at se, han får kun 14. Det var mit defense, der egentlig er så godt. Hvad kunne det ellers være? Attack lock. Ja, så har jeg 3 her, jeg har lavet. Så har den bare at køre. Der starter jeg sådan noget. Og så kører det ellers. Jepper. Og sådan der. Og ja, så går jeg bare ud. Holy shit, altså. Hvis den, er den stoppet med record? Nej, godt. Det er også kun taget 1 minut indtil videre. Så er der også det her. Attack. 114.000. Det er dejligt. Sådan der. Kom nu, bare lad være med at stoppe min record. Når man kommer. Tak, iPad. Så, jeg gider ikke at vise dem, som der har været i klagen, selvom de har fået noget helt sindssygt. Jo, jeg kan vise den, der har fået det sindssygste loot. Nej, jeg viser bare Augustus' attack. Det er den her. Han er bare så freaking heldig. Han har fået alt lootet nu. Alt var derovre. Og så var der kun lige 1 tilbage. Og det var i Town Hallen. Det kan jeg godt lide. Så endte han det ellers bare. Så ja. Man. Ja, det bliver videoen for den. Ej, den ser med kort. Du kan også lige se det. I kan også lige se det her. Der tager de bare derude og dernede. Og så. Fuck det. Holy shit. Ja, og det vil bare blive videoen for i dag, så ja, vi ses og peace.